alle sammen velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal Benny og jeg lave en udfordringsvideo, fordi at vi ramte 3.000 følgere på Instagram. Så I har stillet mig nogle udfordringer, som jeg vil forsøge at lave, uden at dø. Forhåbentlig. Men jeg gør mit bedste, og jeg prøver at lave så mange af dem, som jeg overhovedet kan. Jeg har fået rigtig, rigtig mange, så jeg tror, jeg vælger nogen, som jeg laver i dag. Og så må jeg lave en par to, hvis nu I kan lide den her video. Men jeg vil bare komme i gang nu. Og den første udfordring, jeg skal lave, det er, at jeg skal trave med et æg på en ske. Jeg kommer ikke til at lave nedsidning, fordi det er umuligt på den her. Jeg vil faktisk gerne lige demonstrere det. Især en springsæde. Det kommer til at blive i let ridning. Så Carl, hit med en ske, hit med en æg. Ja, det kan jeg jo ikke engang gøre, når jeg går. Så skal jeg lige prøve at springe det der lille kryds der med den her æg. Fuck, jeg er god! Nu er Carl til at komme med den idé om, at jeg skal springe med et æg i munden. Fordi han synes, det er sjovt, hvis jeg klækker det. Jeg skal fylde ned i det, men jeg knækker det. Der. Og der. Øj. Så har jeg fået en anden udfordring fra flere. Om at jeg skal springe så højt, jeg overhovedet kan på Benny. Altså en højdespringskonkurrence, så det vil vi gøre nu. Så kom vi op på det højeste, vi overhovedet kunne springe, og også det højeste, som støtten lige klar. Vi sprang 51. Ikke en særlig pæn landing af mig, men det er så også første gang, jeg har sprunget så højt, så jeg er tilfreds. Og jeg synes, Benny gjorde det så godt. Så er vi kommet videre til næste challenge, hvor jeg skal drikke noget vand, mens jeg galopperer. Så hvad er det, jeg galt i halsen nu? Okay, hvad hedder det? Jeg har også lige spildt lidt. Jeg klarede det, okay. Jeg fik drukket noget vand. Jeg fik også lige halvdelen ned af luftrøret. Den klarede jeg da også, synes jeg. Så kommer til den næste, hvor jeg springer uden hænder. Jeg tænker ikke lige, at jeg tager 51 uden hænder. Jeg tænker, at Carl har sat det kryds deroppe til en lille lodret, og så springer jeg det uden hænder. Vi kommer til næste challenge. Carl, så giv mig kameraet, og så tager jeg en selfie over det her spring. Jeg tænker, det er lidt kedeligt bare at tage et billede, så jeg tror, jeg tager en video. Tror jeg lige, vi er klar her. Sætter vi lige Benny i galop. Styr hen mod springet. Forhåbentlig. Jeg ved ikke lige. Hvad var det? Og jeg er lidt for dårlig afstand. Det der, det skal jeg lige have igen. Jeg må synes bare tænke, at jeg er syg hoved. Hvor fanden var jeg nok? Jeg tror, at den klarer jeg altså også. Godt være, jeg ikke var særlig pæn på den der selfie-video, men jeg prøvede det i hvert fald. Så jeg tænker, at vi går ned på dressurbanen og rider lidt uden sadel. Han bliver klam og svedig at sidde på. Ej, nej, nej, det har jeg ikke tænkt på. Så er jeg kommet op på Benny. Tænker vi lige, at vi tager en lille trav. Vi tager lidt galop bagefter. Okay. Ej. Jeg kan ikke sidde ned på den her.
falder over en her. Jeg lige at galopere lidt her. Wow, okay. Jeg kan ikke rigtig galopere uden udstyr, men jeg kan godt prøve at galopere uden hænder. Er det ikke lidt det samme, så har jeg ikke færdig om. Er det en af dine udfordringer? Ja. En af mine udfordringer var nemlig ikke at ride, eller ride uden udstyr, men jeg har ikke nogen Codeo. Og selvom Uma var så sød og faktisk tilbød mig at kunne låne hende, så ved jeg ikke, hvorfor jeg ikke lige sagde ja til, det skulle jeg nok gjort. Men nu rider jeg bare uden hænder i stedet for. Here we go. Det skal jeg nok lige øve mig lidt på. Jeg tror lige, jeg har en anden challenge. Det var nemlig at... Ej, det tror jeg faktisk ikke, jeg tager. Hvad er det? At jeg galopperer i damesæde. I damesæde, hvad er det? Er det omvendt? Nej, det er jo bare sådan her, ikke? Hvad er det? Kommer nok ikke op igen fra jorden af. Jo, det kan være skræddersyet challenge til mig. Jeg hopper op på benene fra jorden af. Hvordan er nu alle de her ponyrytter gør? De svinger bare benene op. Ja, undskyld. Ej, det kommer ikke til at ske. Så har jeg en anden challenge. Stå på hænder op af Benny. Det kan være, du gider holde ham imens. Så han ikke spurgte dig helvede til. Ej, jeg bliver sparket i hovedet. Jeg rammer ham nu så hårdt. Hvor skal jeg gøre det henne? Vil man stå ved forben eller bagben? Jeg er bange for at ramme ham hårdt. Er det okay? Er det ikke okay? Allersidste challenge, som jeg vil tage med i dag, det er at springe uden sadel. Fordi vi har lidt lille spring deroppe, som man godt lige kunne tage. Uden sadel. Så kom med, så tager jeg lige det. Okay. Vi tager det gule spring. Og så tror jeg også, vi er færdige. Stærkt. Så da jeg er ved at falde ud af balancen, så løber han bare. Kunne det her ikke bare være en challenge? Han skal nu hoppe op på Benny. Her uden sadel. Op med dig. Og jeg har altså kun været op på en hest 3 gange. Det er ikke sådan, at han løber væk. Nu. Nej, han har ham jo her. Hvordan gør man? Hop så. Godt, undskyld. Skal man bare sving benet over og hop. Åh, det kan jeg jo ikke. Kom så. Hop så. Kom nu, jamen, han er idiot til at gøre mere. 3, 2, 1. Ej, ej. Ej, min bukse er flækket lige. Fuck. Det er løgn. Gjorde det? Ja, jeg sæt dig lidt længere frem, skat. Det er ligesom sadlen. Skal ikke så langt tilbage. Oh. Nej, nej. Det er min bukse. Okay, her. Hvor er den tækker fra? Den der er vigtig. Ej, bare du ikke falder af, for fanden er det. Skal jeg bare hoppe af? Ja, så hoppe af. Arh, det var sjovt. Må jeg se min bukse? Ej. Kommer til? Ej, Karl. Nej, okay. Nå, super! Super! Nå, du er en god hest. Så vil vi sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, I synes, det var lige så sjovt,
som jeg synes, det var. Og hvis I godt kunne tænke jer at lave flere af de her slags videoer, så må I lige smide et like på den her video, og så eventuelt skrive nogle flere udfordringer ned i kommentaren, ned i kommentarboksen, fordi det vil jeg blive glad for, og det vil være rigtig sjovt at se, hvad I ellers kunne tænke jer, at mig og Benny, vi prøvede at lave. Og så vil jeg selvfølgelig bare sige tusind tak for 3.000 følgere, det er jeg virkelig, virkelig glad for. Det tror jeg også, Benny er, han vil også gerne have noget mad nu. Men tusind tak, og vi ses i min næste video. Hej!